a very Merry Christmas. For on this bright and joyful night, we're glad to have you with us. So gather round the lovely tree. Jeg glæder mig i denne tid. Så sender jeg en julehilsen blid til alle BDE'er. Will be while all the bells are ringing. Ding dong. Hej BD07. I ønskes glædelig jul og godt nytår. Og næste gang I kommer ned til mig, så får I fandme ryddet op. Og så får I mig at bestille. Merry Christmas, a very... Hej BD07. Glædelig jul. Og godt nytår. Christmas! Hej. Hvad så? BD07. Er det hvad så? Så skal I da have en rigtig god julefrokost. Og ja, og godt nytår også, når vi kommer til det. Yes. Husk at drikke jer fuldstændig i hegnet. Ja. Men ikke så meget som mig. I må hygge. Hej. Glædelig jul fra alle pigerne fra BD08 til BD07. Glædelig jul alle sammen. Vi ses næste år. Jeg skal nok sørge for at få jer ned med nakken til næste år. Jeg ønsker en rigtig god aften og sige, at jeg desværre ikke mulighed for at komme, men vi ses nok til næste år. Hej alle sammen. Jeg er ked af, at jeg ikke kunne komme. Jeg skal desværre på arbejde, og jeg kunne ikke få fri fra det. Så jeg håber, I hygger jer. Og jeg kommer til at savne jer. Jeg vil ønske, at jeg vil være der for jer. Men jeg kan desværre ikke sidde og drikke og skabe mig lidt. Det må vi gøre en anden god gang. Jeg håber, I får en god fest. Mads, vil du ikke give en lille julehilsen? Nej. I do love a nice sax break. Yeah, me too. Hej BD07. Her er en julehilsen fra tanterne i Innovatorium. Vi er rigtig glade for, at I er en del af huset, og vi ser også frem til næste år og blive nu ikke for fulde. Glædelig jul. Glædelig jul. Well, how long is that exactly? Vil du give en julehilsen, Mads? Nej. Bare en lille en. Nej. Kom nu. Nej. Nu. Nej. Nu. Nej. Kom nu. Heller ikke nu. Hej til alle BD'er. Jeg vil gerne ønske jer en glædelig jul, men først og fremmest en god julefrokost. Hej hej. Opdager du? Nå, okay. Jeg tænkte mig til, at I har næsten færdigt til mit sms. Og I har haft så meget drak limon i kaffen. Nu kommer det noget spændende ting om livs innovation, om at være selvstændig. Og vi er så glade for, at I får så meget spændende idéer. Og vi er faktisk rigtig glade mennesker, det er rigtigt. Jo, vi er stolte over jer. Ja. Vi er så glade mennesker, fordi vi arbejder med jer, og vi kan se, at I udvikler jer. Og så kreative. Og vi bliver også lidt kreative, det er rigtigt. Det smitter af for os. Ja. Og derfor siger vi mange tak for sådan et dejligt samarbejde. Og I skal passe på hinanden. I skal være gode med hinanden. Og have det rigtig godt og sjovt. Og vi vil huske, at vi har sådan en dejlig velkomst. Jo, rigtigt. Hvornår er det? Den 12. ikke? Den 13. Ja, så kommer vi lige tilbage fra vores ferie. Rigtigt. Ja. Rigtig god fornøjelse med hinanden. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hej! BD07. Glædelig jul og godt nytår! Hvis jeg har tid til, I må gerne komme forbi den... Jeg vil bare sige i aften. I aften. Så kom ind og bare skål!
Hej kære 3. semester fra BDE-teamet. Ønsker vi jer en rigtig god julefrokost og et rigtig godt jul og godt nytår. Vi har en lille overraskelse til jer, og den vil I få lov til at se til jeres julefrokost. Kærlige julehilsner fra Irene og Hans Henrik.